Fordelen ved flexpergolaen er dens fleksibilitet. Man har mulighed for at vælge, om du vil have overdækning, eller om du vil sidde under åben himmel. Jeg kan styre lysindfaldet i mit alrum, som er en rigtig stor fordel om sommeren, når solen bærer ned fra en skyfri himmel. En fordel ved flexpergolaen er også, at du kan forlænge sæsonen. Du har faktisk et ekstra rum, både forår og efterår og sommer. Du kan kombinere det med IR-lamper, altså varmelamper, som virkelig forlænger sæsonen. Der er mulighed for lys indbygget i taget med lysdæmper. Du kan sidde ude om aftenen, og selvfølgelig kan sidde tørvejr. Det er et rigtig godt ekstra rum at have. Betjeningen af flexpergolaen kan foregå på 2 måder. Den kan betjenes traditionelt med en fjernbetjening, hvor man har kodet de forskellige funktioner ind, eller via en app på din smartphone. Derfra kan du så styre funktionerne på din flexpergola, og det kan gøres uanset hvor du er henne i verden. Det vil sige, at man kan køre taget ud og ind, du kan tænde og slukke lyset, du kan styre sidestykkerne, alle funktionerne. Og når man ikke bruger herlighederne, så er det hele slået sammen og egentlig meget diskret og en elegant løsning, frem for en fast tilbygning, hvor du ikke har muligheden for at bestemme, om der skal være skygge eller ej. Plus at det kan være meget klodset at se på, rent arkitektonisk. Det er en af årsagerne til, at jeg har valgt flexpergolaen.